Tror vi gør dem klar det her. We out of the temple, man. Don't be crazy. Ja, den. Kom om, den er hurtig. Den er hurtig. Er det Buddha eller hvad? Zombie Buddha. Zombie Buddha. Så 10 ud af 10. Read up nu. For det plan. Så også kommer over lastleder der skide shotgun der. Find a way out of the temple. Den er fuld af nok, fint. Gør vi sådan her. Boom. Ja. Så vil du lige være. Ja. Åh nej. Ja, okay. Gæld om rammen, det kan jeg godt se. Det er i hvert fald. Jo, det er også. Der er siden af mig, tror jeg. Det giver bare ikke mening. Altså. Prøv at se, nu har jeg en del. Skynd også lidt. Der er ikke nogen... Spawnergrænser. Altså, der er ikke nogen benefit i at gå ud, vel? I så bliver bare cirkuleret fuldstændig. Gå ud i hvad nu? Gå ud i det der åbent rum der. Men tror du, det er der, hvor de begynder at spawne bag mig? Det ved jeg ikke. Nej, for sprogen gik også bag dig før, da du så sådan stille og roligt, tænker jeg. Og det gør det faktisk, det gør det faktisk. Der, altså, så kan du i hvert fald overhovedet ikke komme væk. Jeg kan bare ikke se, hvor du vil prøve. Udover at man ikke skal shotgun. Midt og lige. Ah, det har vi godt. Shit. Er du vel? Er den nu værd? Oh fuck. Bliv bare ved. Ja, måske. Det bliver måske bare ved. Skal vi lige prøve at se, om vi finder på noget andet lave? Hvordan Skal vi den her? Nej, fint nok. Ej, vi, altså, vi skal da ind. Men spørgsmålet bare. Hvor vi skal hen efter det. For det virker som om, at alle dørene er låst af. Eller, ja, summet til. Jamen, så er vi skal klare det med, at den kommer stormen der. Det er da også godt her. Jeg synes, det virker lidt voldsomt. Det kan måske bare være på grund af våben. Jeg synes, det er lidt voldsomt. Hvis han er så hurtig, så er det bare sådan, what? Det er jævnt svær at ramme, faktisk. Ikke, det gør det heller ikke let, når du vælger med vilje at spille halvdelen af din skud. Jeg var lige en udfordring. Du har bare en af vanen med, at du skal skyde. Helt seriøst, du styrer helvede til for første. Og de var inde, de animerer sig ringe, så de har sådan to frames, hvor de rammer i hovedet. Og så lige pludselig er de henne over i Robrik. Altså det er jo ikke fordi, det er sådan nemt at ramme, altså. Okay, for så, det er jo som om du vælger at skyde. Og så lige pludselig er der sådan to frames. Med de vælger sådan at gribe ud efter dig. Ja, det er jo time det for helvede. Altså. Se på her. Der er skyde der. Der er skyde der. Kom der, fint der. Skyde den, skyde den også samtidig, før næste kommer. Jeg vil have den der først. Åh, nej. Hvad skal jeg hende? Nej. Han er nemlig sejst, hvis du fik brug for den. Fuck. Så er han... Jeg vil tjekke noget, hvordan han skal få den. Jeg var dancing, fint, ham der. Ja, den.
Så har han op. Det er ikke noget liv til, at jeg har kæftet ham med. Ja. Hmm. Og der kommer fire det sidste. Altså, der kommer de tre, og så kommer der en mere. Det er bare sådan... Du ved ikke, om det er det sidste endda. Nej, det er jo det. Så kan der komme flere, og du bare helt ned. Men der lå faktisk en... der lå en... assault rifle. Ja, jeg tror, det er bedre at bruge den. Er der flere? Det var jo kun en måde at finde ud af det på. Altså... Internet er det ikke gået særlig godt. Jeg tror ikke engang internettet, de har oplysninger om det at spille Christian. Så kan jeg nå så langt her nu. Så kan du også finde nye rounds for, at hele verden er... What? Nej, det er egentlig bare. Nobody likes you, man. Just die already. Han er bare... Nu ved jeg ikke, hvad der sker. Nu er det så sjovt. I will end you, man. I will end you. And you too. Hvad er sjovt, du er der. Nå, okay, det er godt, det er ikke bare så effektivt alligevel. Men det, det der kunne være smart faktisk, det er jo, jeg kan jo løbe rundt og tage dem, samle dem op. Fordi så er de jo loaded gået ud fra. Ja. Så hvis jeg kan reload. Jeg skal bare løbe rundt imellem dem, der er loaded. Okay. God start. Jeg tror, at det er alle sammen her, Nordica. Jo. Så har vi Dancing Queen igen. Jeg ved ikke, hvordan fanden han har rundt den. Du må bare have gået til billettet eller sådan. Jeg er utrolig gerne lige så dygtig, han er i hvert fald. Look at me! Fuck, man! Men tager også bare 30 år, før man begynder at heale igen. Det er bare sådan, nå, fanden, du har brækket ben. Så skal du vente 7 dage, før det healer igen. Oh. Det er jo bare det, man kalder for realisme. Ja, det er selvfølgelig ikke. The definitive Vietnam War simulators. Vietnam, som en dårlig simulator. Så han laver en dør, altså! Den er drægt i røvhul. Oh shit. No. Det lyder. Det ser lyder. Det ser legit. Ej, det er et dårligt spil, det der. Ej, hvordan? Pisse godt. Mulighederne for at overleve det der. Jeg kan mærke lige nu, at jeg bliver lidt shell-shocked faktisk. Lidt shell-shocked i hovedet. Ja, shell-shocked in the brain. Ligesom ham der, han blev lidt shell-shocked. Han følte effekten af det her spil. På hans hoved. It's not pretty, man. It's not pretty. Fedt. Hvor er det? Den her. Nå. Åben lock det der. But I'll take it. Shit, Christian. Shit. Nå, det er jeg ikke så glad for. Så er fucking lige glad. No. Jeg ved ikke, om det er den sidste om der. Der var jeg til at have før endnu. Tror jeg. Nej, jeg synes det ikke, at det synes, som det kom. Ej, på den anden side. Så plejer jeg heller ikke at komme i holdene, før du har dræbt dem, så. Fuck du det, mand! Så er du stille med dit fede, varmle hoved!
Jeg hopper bare på ned, man. Jeg til at lave et fucking headshot på ham. Du siger hvad til? Når du er blevet alt for shell-shocked. Vil du så prøve, eller? Så prøver du. What? Du er kendt for dine headshots. Tryk, jeg kan gøre det meget bedre. Skal være ærlig. Kendt for dine headshots. Det ser bare generelt lidt håbløst ud. Hvad siger du ham der? Det var bare et hjerte. Hvad er det? Ja. Bare ikke så til det. Prøv at se, han lavede en shuffle der. Shuffle. Det fik det om shufflen. Ja. Fedt. Nærmest ikke engang nu. Tag det armhul af. Wow, nice. Peace, man. Peace out! Er det måske ikke nemmere at gå... Fuck, for en fed idiot. Ædlort. Wow! Ja, jeg har det. I got this! Fanden, jeg smakker hende. Jeg ved ikke, om fanden er hende. Oh, fuck! Shit, man. Det er det godt, du fik så fængt med. Oh god. Ej, jeg er smukt. Ikke? Beautiful. Just like real life. Prøv at se, de laver de shuffle der, da de kommer til. Det er ikke fem eller pis. Hello. Sådan her. Wow, han står hurtigt, mand. Shit, han slår hurtigt. Er det godt? Prøv at se, nu er bare rød. Jeg bliver aldrig grøn igen. Du bliver aldrig grøn igen. Så i stedet for at det går væk, så bliver jeg bare grøn i stedet. Slap mig af, mand. Take a chill pill. What? Du er nødt til at blive healet med, inden de der to dage bare gik imod på dig. Det er du også healet nu. Så. Last round. Højt. Okay. Ja, lige med, ja, Christian. Ja, Christian. Vind, Christian. Måns. Fuck dig. Yes. Oh shit. Ja, bro. And I'm out of here. Ja. Er han overhovedet gemt? Nej, jeg er med. Fedt. Nu er I kumpet igen. Ja, jeg tror, det er fandme der. Så, Black Man. Your time has come. Jeg tror, at de har stoppet med e-animation. Dernede tror jeg altså. Fedt. Yes. God fucking damn, man. Det var det mest intense. Ej, nu må de få nogle lidt pænere legetøjspistoler, ikke? Drenge. De er bare stået med at prøve det der game studio der. Bum. Hop. Men jeg kan godt vide, er vi så immun, eller hvor der sker der, fordi vi ikke bliver smidt endnu. Jeg spørger, er du too cool for skud? No, Sarge! Sarge! What the fuck you doing, Sarge? You got bitten, Sarge? Jeg tror sgu... Sarge, han må ryge. Enig. Han er byg. Det var ærgerligt. Vi tog lidt tid om klart den der. Ja. Det krævede lidt skills. Der var nogle... Hold da kæft, mand. Nogle dårlige gameplay. Den skulle bare... Der måtte ikke misses eller noget, mand. Det var bare... Shit, mand. Det var hard. Jeg måtte lige bruge alle mine skills til sidst. Ja. Før jeg lige klarede den. Det er sjældent, at jeg må lukke alt sammen ud af posen. Det var simpelthen så vildt, så gamet det præcis på bare gik
slow-mo permanent. Ja. det var vildt. Jeg tænkte bare, det her er for sygt. Wow, slow down. Jeg har faktisk ikke set noget så sjovt. Jeg vil høre, du måske grine lidt. Det var bare... Det kom bare helt bag på mig. But for the first time, I saw fear in the eyes of that asshole. Mm. Ja, du må gerne ringe til mig for lige at få lavet det stemmeskuespil henover der. Har teksten noget at gøre med billedet i baggrunden? Ja. Det er faktisk en gammel kone. Det er ham. Det er fjernes eyes, du ser. Så er jeg gudfrygtig der. Please, don't let me be smitten. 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 Ja. Jeg tror, når den lige kommer ind igennem, så stopper vi for i dag. Løb fint. Ej, jeg skal til at sove. Jeg skal tidligere på morgen. Okay. Klokken er der. Ja. Mange. Jeg tror måske, at jeg har fået min dosis. Nu tror jeg han. Vent. Vent. Så vi lige for ham, der tørnede. Det tror jeg faktisk, vi gjorde. Mm. Jeg tror der også, der blev smidt ud af... Maybe somebody should have listened and shot the son of a bitch. He's around here somewhere, and it won't be long before he finds us. Cal? You still in Bye Bye Land? Griffin. No. Let me correct that. Infected Griffin. Where? Quiet and listen. Part of the Ho Chi Minh Trail somewhere around here. I know it. Just need to find it, and quick. Good luck. Put your... Det var faktisk det første animerede ansigt, der ser okay ud. Det ser, ja. Ikke, det ser ikke godt ud, det er bare okay ud. Ligner lidt, lidt forværret. Battlefield Heroes, egentlig. What? Battlefield Heroes? Ja. Jeg tror du faktisk, du kan få sådan en allieret en, der er mindre meget med ham der også ansigt. Jamen er det så ikke sådan mere stylized eller noget eller sådan? Ej, jo, men altså. Mindre polished version, ses her. Ja, okay. Checkpoint. Oh. Jamen, tak for kigget. Kigget, hvad snakker du om, skal smide i morgen? What? Rest in peace.